8 ting, din hund vil ønske, du vidste. Nummer 1. Hunden kan kun se gult og blåt. Alt andet er altså gråt for dem. Så næste gang du køber legetøj, så vælg noget i gult og blåt. Nummer 2. Hunden har en hørelse, der er 6 gange bedre end vores. Så lad være med at prøve at snige mad ud i køkkenet. De hører alt. Nummer 3. Hunden de sover i gennemsnittet 10-15 timer om dagen. Hvis du ser dem sove fredeligt, så er det altså helt normalt. Nummer 4. Hunden kan godt bære den af. Hvis du er for tæt på en anden hund, så kan de godt finde på at gemme sig og blive kede af det. Nummer 5. Når de er 4-5 måneder, så skifter de alle deres 28 mælketænder ud med 42 voksentænder. Og det er altså her, du skal begynde at børste dem. Nummer 6. Når din hund hviler sine poter på dig, så er det altså ikke aggressivt. Det er deres måde at vise kærlighed på. Nummer 7. Hunde er ikke født til at kunne svømme. For racer som f.eks. bulldog kan det faktisk være farligt at blive smidt i vandet. Nummer 8. Hunden kan faktisk lide af angst og depression. Brug mere tid med dem. De elsker dig mere, end de elsker sig selv. Hvilken en af de her overrasker dig mest? Skriv det i kommentarfeltet.